Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Næste sidste dag i vores store lyserøde lørdag indsamling. Du kan altså stadig nå ned med de gamle BH hos Fynske Bank. Til og med i morgen kl. 16. Og for hver indleveret BH, der udløser det jo altså 50 støttekroner til kampen mod brystkræft. Og jeg skal lige sige, at hvis du ikke har været inde på vores Facebook, Hele Sydfyns Radio, og se videoerne her fra studiet, så er der altså festligt pyntet op med masser af lyserøde balloner og i øvrigt rigtig mange BH'er, der hænger på snor rundt omkring. Og jeg kan sige godmorgen og velkommen nu til min første gæst ved morgenbordet. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og det er souschef i Solo Fitness, Vivian Larsen. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Tak for invitationen. Og ja, selv tak. Jeg skal lige sige, at du jo altså er, fordi vi skal snakke om et af de tiltag, I har lavet i forbindelse med Lyserød Lørdag, nemlig Pink Run. Det er næste onsdag den 5. oktober. Ja, det er rigtigt. Men først Solo Fitness. Jeg skal lige sige, at jeg har jo altså tidligere selv været medlem. Og kan du ikke lige prøve at beskrive, hvad er Solo Fitness for dem, der ikke har været der? For der er jo nok en del, som har siddet i McDonald's McDrive-køen med en burger i hånden og tænkt, nu spiser jeg den her, og så går jeg over og gør noget ved det bagefter, men ikke kom videre. Ja, jamen Solo Fitness, det er jo et sted, hvor alle kan træne. Altså, det er ikke noget med, at man skal have det nyeste tøj på, og man skal have det smarteste hår. Man kan komme ind tyk og tynd og gammel og ung. Har man skader og skavanker, så hjælper vi også til der. Altså, vi har meget af det personlige med i det i forhold til programlægning. Det er jo med i prisen, og vi står altid til rådighed, at der er nogen, der har spørgsmål eller i tvivl om et eller andet, så hjælper vi også til der og... Er man mere til hold, jamen så har vi jo kæmpe holdudbud, hvor alle kan være med også. Der er lidt til enhver smag. Og en af de ting, jeg oplevede, nu skal jeg sige, at jeg er langt fra professionel til at bruge sådan nogle maskiner, det var det der med, at det var ret rart, der altid var nogen i receptionen, så hvis man som mig ikke helt vidste, hvordan tingene fungerede, så var der nogen, man lige kunne spørge. Ja, det er rigtigt. Og man hiver bare fat i os, og der er altid en til rådighed. Hvis der ikke er en, så er der en anden en. Og så har vi jo også nogle medlemmer, som også er søde til at hjælpe hinanden. Så... Hvis man står lidt i tvivl med sit program, så kommer der altid en løbende og hjælper til. Og så er der jo dem, der er rigtig, rigtig gode til år ud og år ind at få gjort noget ved det. Og så er der måske dem, der er bedre til at køre sådan nogle kampagner, hvis man kan sige det sådan. Og jeg ved, der har I for andet råd træk faktisk lavet det, man kalder en bootcamp, altså hvor man siger 1, 2, 3 kampagnestart, og nu giver vi den gas. Ja, det er rigtigt. Vi har jo allerede haft de rigtige mænd en bootcamp kørende her i sommerperioden. Og så nu her efter sommerferien, der har vi lavet et for mænd igen, rigtige mænd, og der kommer det her igen senere på året. Og så har vi lavet for kvinder. De havde seje tøser. Ja. Og der kører vi godt igennem, og vi starter et nyt her igen til januar, hvor vi laver en masse for kvinder, hvor vi presser dem lidt, både på den ene og den anden måde, styrkemæssigt, men også mentale. Ja. Og det er jo altså sådan 8 ugers forløb i hvert fald, de her bootcamps, hvor man siger, jamen, man presser det sammen, og så giver man den ordentlige skalle, men så kan man vel også se resultater ret hurtigt? Lige præcis. Altså, man får både lidt kost med henover os, og jamen, forskellige redskaber til, hvordan man egentlig kan træne bagefter, for det er jo mange gange der, man falder i. Jamen, så kan man ikke rigtig rykke videre, men der får de simpelthen så meget redskaber, så de selv ved, hvad de skal gøre. Og selvfølgelig er vi der stadig til at hjælpe jo. Vi skal tale om Pink Run i forbindelse med Lyserød Lørdag. Ja, der er der jo masser af aktiviteter her på Sydfyn. En af dem er jo altså vores store behov. Samling. Og et andet initiativ, det er Pink Run. Kan du ikke starte med selv fortælle, hvordan kom I på den her idé? Jamen, nu havde du jo Carla Kvie inden forleden. Hun trænede i Solo Fitness, og sidste år, der havde vi lidt arrangementer omkring Lyserød Lørdag. Og så tog hun fat i mig igen i år og spurgte, om vi ikke skulle lave sådan en Pink Run, fordi vi er det eneste sted på Fyn, der skulle have det, hvis det var. Og sagde, det kunne vi da godt prøve. Så det sagde jeg ja til. Og ligesom for at vise vores støtte til Lyserød Lørdag, vil jeg lave sådan et løb på en 5 km. Ja, fordi det er 5 km, og ruten kan vi måske lige tage sådan helt kort. Man starter jo nede ved Solo Fitness, ikke? Ja, klokken 19, der starter nede ved Solo Fitness, hvor der er noget fælles opvarmning. Og så, så løber man, går man, hvad man nu har lyst til, over Bryghuset og så op af... Højbøgevej, og så forbi Togskinnerne og Sofienlund løb man hen til, og så ned ad Vestergade, og så tilbage igen. Så det er en kort lille rute. Og det er en 5 km tur, og det der jo altså er det specielle udover, det er hyggeligt, og jeg ved, der også er lidt forfriskning og sådan noget, jamen, så er der jo altså fælles opvarmning, og så er det her med, at jamen, hele familien er velkommen, ikke? Ja, lige præcis. Altså, om man har lyst til at tage hund, barnevogn, bedstemor eller et eller andet, alle kan være med. Der er ingen forudsætning for, at man skal kunne deltage og kunne løbe en femmer eller noget, så alle har mulighed for at være med. Så bare samle familien sammen og så afsted. Og det stopper ikke her, fordi nu bliver det endnu nemmere, fordi der er jo 2 måder at melde sig til på. Den rigtige måde, om man så må sige, ikke? Altså den ordinære måde, det er jo inde på Lyserød Lørdag siden, hvor man simpelthen kan søge arrangementet her, Pink Run. Ja, lige præcis. Og der kan man gå ind og så skrive
En 50'er, og så skriver man så, jamen man deltager i Pink Run i Svendborg. Men man kan jo også, hvis man nu ikke er så god til at engagere sig og committe sig, så kan man simpelthen komme på selve dagen, så skal man bare lige have en 10'er ekstra med, så er det 60 kroner, enten i kontanter, eller jeg ved jo også mobile pay. Lige præcis, ja, det kan man også godt gøre. Og hvis man nu tænker, jeg vil gerne støtte den gode sag, men er det her nu noget for mig? Hvad vil du så sige? Jamen selvfølgelig skal man da det. Altså alle kan lige en gåtur, ikke også? Og hvis det er sammen med nogen, man kender, familie, venner og veninder, sine børn, jamen så kan man være med jo alle sammen, ikke? Og så har man også mulighed for at få en uges gratis træning nede i Solo Fitness på selve dagen efter arrangementet. Ja, for det er sådan en lille ekstra gulerod, at til dem, der kommer, der har jeg altså lovet, at I giver en uges smagsprøve for dem, der ikke er medlemmer. Lige præcis, ja. Så man ikke kan se, hvad vi også tilbyder, ikke? Og ideen er jo altså, at det skal være hyggeligt, så alle er velkomne, altså børn, barnevogne, bedstemødre, hele muligheden. Ja, lige præcis. Men I starter jo kl. 19, og det er jo ikke med at løbe lige med det samme. Først er der jo fælles opvarmning, ikke? Jo, lige nøjagtigt. Der vil være noget fælles opvarmning med musik, hvor vi lige får varme led og det hele op og i gang, og så ja, kan man så vælge, om man vil gå og løbe, eller begge dele, hvis man har lyst til det. Ja. Ja, lunde. Men sådan et arrangement som det her kunne jo ikke lade sig gøre uden hjælp fra en række lokale partnere, vel? Nej, lige præcis. Altså, vi har jo, når løbet er overstået, så vil der være noget vand og noget brød, som brød blandt andet står for. Og der vil også være noget ekstra brød fra Vester Skjerning Bageri og noget frugt også. Så der er lidt til turen bagefter, ikke, hvis man er sulten og lidt tørstig. Og man kan jo altså melde sig til, enten inde på Lyserøde Lørdag hjemmesiden, hvor man bare kan søge efter arrangementet Pink Run Svendborg. Eller man kan, hvis man ikke får gjort det, jo komme ned på Johannes Jørgensens Vej hos Solus Fitness nu her på onsdag før kl. 19. Og så normalt koster det 50 kroner at melde sig til, men hvis man først kommer onsdag, så er det dine 10'er ekstra 60 kroner, som man kan betale. Enten kontant eller på MobilePay. Ja. Det kan dele, hvis man vil det. Jeg vil gerne opfordre alle til at deltage i det her Pink Run. Jeg synes, det er uanset om man er sådan god form, eller måske som nogle andre, måske halter lidt, så er det en god ting at bakke op om. Ja. Og så skal jeg lige sige til de mænd, der måske som mig tænker det her med, at det kan godt være, at man inden jul skulle gå i gang med et eller andet, der gjorde, at man til næste år havde en badejernskrop. Og der ved jeg, I starter jo sådan en kampagne her lige efter efterårsferien. Lige præcis. Vi har jo bootcamp for mænd og kvinder. Mændene, de starter op igen her efter efterårsferien. Så har man lyst til at lige have sådan en 8-ugers bootcamp med intensiv træning og have et godt sammenhold sammen med andre mænd, jamen så kommer man lige ned i centret og snakker med os, der er dernede, eller ringer ned i centret også. Så, og der er en lille måned til det starter, ikke? Så nu er der mulighed for lige at gå sådan mentalt og forberede sig på, at efter efterårsferien, så kan man også spise lidt efter efterårsferien og være lidt god i sig selv, ikke? Og så efter efterårsferien, så går det løs. Ja. Det kan man godt. Vivian, mange tak for besøget, og så held og lykke. Vi ses til Pink Run. Det er onsdag den 5. oktober fra kl. 19 ved Solo Fitness. Tak for besøget. Jamen selv tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.